uren indtil aften. Den, der sidder på noget, som en med udflåd har siddet på, skal vaske sit tøj og bade sig i vand. Han er uren indtil aften. Den, der rører ved hans krop, skal vaske sit tøj og bade sig i vand. Han er uren indtil aften. Når en med udflåd spytter på en, der er ren, skal denne vaske sit tøj og bade sig i vand. Han er uren indtil aften. En hver sadel, som en med udflåd har siddet på, er uren. En hver, der rører ved noget, som en med udflåd har haft under sig, er uren indtil aften. Altså, mit kamera dækker. Mit kamera, der har et kamera, der står foran mine øjne, der det dækker teksten. Jeg har et kamera stående her. Foran her på sådan en dåse, det dækker mit, dækker mit tekst her. Den står lige foran her, kameraet står her. Så den dækker teksten, når jeg sidder og læser, jeg skal sidde og flytte mit hoved hele tiden. Så, men altså sådan er mit liv. Mit liv er hele tiden til sådan nogle irriterende ting. Hele tiden, og min computer larmer også, det er godt klar, jeg kan ikke gøre noget ved det. Det har jeg ikke tænkt mig op. Jeg har ikke tænkt mig at tømme min kasker, det jeg synes det er irriterende at læse det her nu. Så må du bare læse det. Så det er ikke det, jeg gider sidde og læse om udfløj og duer og alt muligt mærkeligt. Så jeg har sådan en trist mørk vinterdag, jeg sidder alene slut på morgenen. Jeg skal læse om udfløj og fugle, der skal opføres og sådan noget. Så, men nu er jeg så gået i gang med det her. Jeg vil lige tage noget cola og sådan noget. Så. Nej, jeg læser det her, fordi jeg nu skal jeg, hvad der står igen. Jeg har også læst det som noget. Jeg har læst det som, du ved ikke, 14-15 år eller sådan. Så, men nu er jeg så snart 60. Så pus mit briller, de er også fedte. Briller er helt fedte. Det betyder, at det er ekstra irriterende at læse. Jeg skal flytte mit hoved hele tiden, fordi det kamera står og dækker mit syn på teksten. Og så kommer det der fedt der ind, også lidt tåget der. Ja, jeg har sådan en lidt trist smådeprimeret dag. Jeg sidder alene i en mørk sort lejlighed alene, som jeg gjorde 20 år. Så jeg godt tænke mig at læse noget, du kan se hvor sort der er. Det er helt sort og koldt. Jeg kan godt tænke mig at læse noget, der er rart også. Nej, det er sådan noget, der er rart i. Noget, der gør en glad og sådan noget. Ja, der gør en bedre. Jeg synes, det gør mig ikke glad, det der. Så må du bare læse videre der. Nej, det er jo ikke noget tekst, der gør en glad og godt humør og sådan. Så ikke det her i hvert fald. Så jeg vil så hellere læse, jeg vil gerne læse det her nu, fordi det er her med noget til. Nej, det der med Josef i Egypten der, det var meget mere spændende, det var sådan mere sådan en fortælling. Må læse, lige bruge 2 dage til at læse det her færdigt. Måske prøve at læse det her færdigt i dag, så bliver jeg færdig med det her. Kom videre til 4. bog. Så jeg skal læse det her i morgen også, eller en anden dag.
En hver, der rører ved noget, som en med udfløj har haft under sig af uring indtil aften. Og den, der bærer det, skal vaske sit tøj og bade sig i vand. Han har uring indtil aften. En hver, som en med udfløj rører ved, uden at have skyllet sine hænder i vand, skal vaske sit tøj og bade sig i vand. Han har uring indtil aften. Et hver lerkar, som en med udfløj rører ved, skal knuses, og et hver trækar skal skylles med vand. Når en med udfløj er renset for sit udfløj, skal han tælles 7 dage frem, efter han er blevet ren. Han skal vaske sit tøj og bade sine kønsdele i kildevand, så er han ren. På den 8. dag skal han tage 2 turtelduer eller 2 duunger og bringe dem hen til indgangen til åbenbaringsteltet for Herrens ansigt og give dem til præsten. Og præsten skal ofre den ene som syndoffer, den anden som brandoffer. På den måde skaffer præsten ham soning for Herrens ansigt for hans udflod. Når nogen har sædafgang, skal han bade hele sin krop i vand. Han er uren indtil aften. Af tøj og al skin, der kommer sæd på, skal vaskes i vand. Det er uren indtil aften. Når en mand har samleje med en kvinde, skal han bade sig i vand. De er uren indtil aften. Når en kvinde har blødning, og der flyder blod fra hendes underliv, er hun under sin menstruation uren i 7 dage. Og enhver, der rører ved hende, er uren indtil aften. Så det er så lidt mærkeligt nok. Altså kvinder, der har deres menstruation, skulle være uren i 7 dage, og folk, der rører, kommer til at røre ved dem, også bliver uren. Når en kvinde har blødning, og der flyder blod fra hendes underliv, er hun under sin menstruation uren i 7 dage. Og enhver, der rører ved hende, er uren i til aften. Alt, hvad hun ligger på under sin menstruation, er urent. Og alt, hvad hun sidder på, er urent. Enhver, der rører ved hendes seng, skal vaske sit tøj og bade sig i vand. Han er uren i til aften. Enhver, som rører ved noget som helst, hun har siddet på, skal vaske sit tøj og bade i vand, og han er uren indtil aften. Når nogen rører ved noget på sengen eller det, hun har siddet på, er han uren indtil aften. Hvis nogen har samleje med hende og får hendes menstruationsblod på sig, er han uren i 7 dage, og enhver seng, han ligger på, er uren. Når en kvinde har blødning mange dage uden for sin menstruationstid, eller når hun bløder ud over sin menstruation, er hun uren lige så længe blødning varer. Hun er uren ligesom når hun har menstruation. En hver seng hun ligger på, så længe blødning varer, er som hendes seng under menstruationen. Og alt hvad hun sidder på er urent, ligesom under hendes menstruation. En hver, der rører ved det, er urent. Han skal vaske sit tøj og bade sig i vand. Han er uren indtil aften. Når hun er renset for sin blødning, skal hun tælle 7 dage frem. Derefter er hun ren. På den 8. dag skal hun tage 2 turtelduer eller 2 duunger og bringe dem til præsten ved indgangen til åbenbaringsteltet. Og præsten skal ofre den ene som syndoffer og den anden som brandoffer på. På den måde skaber præsten hendes soning for Herrens ansigt for urenhed ved hendes blødning.
I skal befri israelitterne for deres urenhed, så de ikke dør på grund af deres urenhed, fordi de gør min bolig, som er hos dem, uren. Det var loven om den mand, der er udflod, og om den, der har sædopgang og bliver uren ved det. Og om den kvinde, der har menstruation, og om den, der har udflod, mand eller kvinde, og om den mand, som har samleje med en uren kvinde. Kapitel 16. Forsoningsdagen. Herren talte til Moses, efter Arons to sønner var døde. Dengang de kom Herrens ansigt nær, så de døde. Herren sagde til Moses, sig til din bror Aron, at han ikke når som helst må gå ind bag forhænget i helligdommen. Hen foran zonedække oven på arken, for så skal han dø, for jeg vil vise mig i en sky over zonedækket. Når Aron går ind i helligdommen, skal han have en tyrekalv til et syndoffer og en vædder til et brandoffer med sig. Han skal iføre sig en hellig lindekjole, og han skal have lindebukser på for at skjule sin kønsdel. Han skal binde et lindeskærft. Jeg kan ikke udtale det der skærft. Det er sådan noget, man har om maven der. Om sig og vikle en lindet turban om hovedet. Det er de hellige klæder. Han skal bade sin krop i vand, før han tager dem på. Af israeliternes menighed skal han modtage to gedebukke til syndoffer og en vædder til brandoffer. Aron skal føre sin egen syndoffertyr frem og skabe soning for sig selv og sit hus. Så skal han tage de to gedebuk og stille dem frem på Herrens ansigt ved indgang til åbenbaringsteltet. Og han skal kaste lod om de to gedebukke, den ene for Herren og den anden for Azazel. Derefter skal Aron føre den buk frem, som løjet for Herren falder på, og bringe den som syndoffer. Den buk, som løjet for Azazel falder på, skal blive i live for Herrens ansigt, for at Aron kan skabe soning med den ved at sende den ud i ørkenen til Azazel. Aron skal føre sin egen syndoffertyr frem og skabe soning for sig selv og sit hus. Han skal slagte syndoffertyren og tage sit fyrbækken fuld af glødende kul fra alteret for Herrens ansigt og fylde sine hænder med stødt, vellukkende røgelse og bringe det ind bag forhænget. Han skal lægge røgelsen på ilden for Herrens ansigt, og røgelseskyen skal dække zonedækket oven på vidnesbyrd, så han ikke dør. Så skal han tage noget af tyrens blod og stænke det på zonedækkets forside med sin finger. Og foran zonedækket skal han med sin finger stænke noget af blodet 7 gange. Så skal han slagte folkets syndofferbuk og bringe dens blod ind bag forhænget og gøre med det, ligesom han gjorde med tyrens blod. Han skal stænke det på zonedækket og foran zonedækket. Den måde skaffer han helligdoms soning for israeliternes urenhed og for deres overtrædelser og alle deres synder.
På samme måde skal han gøre med åbenbaringsteltet, som står hos dem midt i deres urenhed. Der må ikke være nogen i åbenbaringsteltet, for han går ind i helligdommen for at skaffe soning, til han kommer ud igen. På den måde skaber han soning fra sig selv og for sit hus og hele Israels forsamling. Derefter skal han gå ud til alteret, som står for Herrens ansigt, og skaffe det soning. Og han skal